Hej med jer. Gær. Ja, altså, når vi ser på sådan en pakke gær her, kan vi jo godt få indtrykket af, at gær sådan er en makroskopisk ting. Faktisk så er sådan en gær her en kæmpestor plumage af encellede svampe, gærceller, og det er det, vi skal kigge lidt på. Vi skal kigge lidt på deres vækstfaktorer, hvordan de bliver påvirket af deres miljø, sukkerindholdet. Ja, de kan jo godt lide at respirere noget sukker, men hvor meget sukker er for meget sukker, og de er jo sådan set også glade for lav pH, men kan pH blive for lav? Og hvad med temperatur? Det skal vi se på i det her forsøg. Så god arbejdslyst!